Hvilket smukt dag at se nogle gyserfilm med alle mine venner. Der er popcorn til alle. Især mig. Glad for at høre det. Oren har ret. Alle har det virkelig sjovt. Hvad gik jeg glip af? Jeg skal væk herfra. Jeg lader dig gå. Hvad venter du på? Løb nu! Nej, jeg går glip af den bedste del. Skynd dig her, mikrobølgeovn. Hvad sker der? Hvad er dette lys? Dette prøver at fortælle mig sandheden om alt, hvad vi ved. Jeg er forvirret. Jeg begynder at føle mig mærkelig. Noget usædvanligt. Mikrobølgeovnen har talt. Sandheden er blevet afsløret. Nej, jeg er en SP. Nej! Skatmor! Oren, er du okay? Gør mig ikke bange. Stop med at lave sjov og svar mig. Skat, hvad sker der? Du er ikke sådan. Hvad prøver du at... Det er, hvad jeg forventede af mig, men nu er Oren indbygget. Nej, det føles mærkeligt, men gør det virkeligt. Det er vanvittigt. Jeg er nødt til at fortælle de andre. Folkens, vi er i fare. Oren er en mikrobølgeovn, og han forvandler os alle. Hvad griner du af? Du er skør. Ray, støt mig! Tag det roligt, skat. Der var intet lys. Tror du mig ikke? Det er dit problem. Vent at komme tilbage her. Hun blev for bange. Se filmen. Hvis hun fanger mig, er jeg død. Hun er lige bag mig, ikke sandt? Du gættede middag. Vil hun spise ham? Hvad? Du skræmmer ikke bråt så let. Minder mig om mig. Du gættede middag. Hvad skete der med dig? Hold dig væk! Du vil også være en del af filmen. Du vil snart se det. Er du skør? Bråt kan ikke klare mere. Han er væk. Min godhed! Jeg må væk herfra! Kom og vær med! Jeg er ikke et monster som Velkommen dig! tilbage. Nej, det vil jeg ikke! Slap af! Jeg vil ikke! Det er kun opvarmningen. Mere med? Vi tror det ikke, når du er frosset i tiden. Lad mig tø dig op. Jeg kommer nu, vær venlig. Hjælp mig. Han er en af os. Det er blevet opvarmet. Der er ingen far. Tag det roligt. Jeg tror dig. Den eneste måde at redde os på er at trække stikket ud af den hovedmikrobølgeovn, der startede det hele. Winda! Forsøger du at fortælle mig, at du vil distrahere dem? Det er for farligt. Lad være med det. Bare rolig. Alt bliver okay. hørte du det? Hej, chef. Hvordan føles det at være en bunke skrot? Løb! Mød dine ansigter, Ray. Men jeg sagde, du er en... Bare glem det. Jeg håber, du skynder dig, Winda. Ray, nej! Jeg vil hjælpe dig! Jeg må blive at trække stikket ud af den mikrobølgeovn, skat. Du behøver ikke spille helten, fjollede. Men du har ret, jeg vil redde dig. Jeg lover, jeg vil slippe af med alt dette. Vent på mig. Kom nu, Winda, alt er fint. Du behøver ikke være en lille bange kattekilling. Tid til at gå. Her, lille mis. Jeg vil ikke dø. Vent, det er her den vigtigste mikrobølgeovn. Jeg skal stoppe den lige nu. Vent, så længe jeg ikke ser lyset direkte, vil jeg være sikker. Kom her, mikroventer. Hej! Lad os ikke vente på dig. Det er den sidste chance, jeg har for at redde dem alle. Jeg er nødt til at gøre det. Ray er afhængig af mig. Forbandede ledning. Stop det. Nogen må hjælpe mig. Men ingen krum. Hvad laver du? Lad mig gå. Jeg vil ikke lade dig ødelægge alles liv på denne måde, mikrobølgeovn. Jeg vil stoppe dig, om du kan lide det eller ej. Hvad? Nej, jeg tændte den igen. Min mikrobølgeovn selv forsvandt. Vent, vi er alle tilbage igen. Du klarede det.